Jeg har sådan en iPhone 5 her. Touchen er gået i stykker. Jeg vil høre, om den kan blive repareret, eller om jeg kan få en ny. Hvor længe har du haft den her telefon? Jeg har haft den i 1 år og 7 måneder. Okay. Så vidt jeg ved, så er der kun 1 års reklamationsret ved den her telefon. Nå. Så desværre, det tror jeg ikke helt kan lade sig gøre. Okay. Plejer der ikke at være lidt længere tid på sådan nogle her ting? Når du spørger, jeg har min chef, han er på arbejde i dag, så jeg kan gå ud og hente ham, hvis det er. Ej, du er dejlig. Tak. Og hvad er så problemet? Ja, min touch er gået i stykker. Hvor lang tid har du haft den? 1 år og 7 måneder. Okay, men ifølge vores hjemmeside har du kun 1 års reklamation på vores produkter. Ja. Det lyder vist ikke helt rigtigt, det der. Ifølge paragraf 3 markedsføringsloven, så må erhvervsdrivende ikke anvende vildledende information, så frem dette er egnet til mærkbart at forbedre kundens økonomiske adfærd. Til og med har jeg også brugt paragraf 1 i markedsføringsloven ved ikke at udføre god markedsføringsskik. Så det ser vist ikke helt godt ud, det der. Nå, det er jeg ked af. Det eneste jeg kan gøre, det er at sende den ind til hovedkontoret og se, hvad de siger til det.